Går man der? Nej. Ja, jeg kører ikke højere end første. Og så nedad. Og så gør du sådan her, så foden under. Ja. Og så bare en lille bitte smule. Der. Og så prøv at trille frem og tilbage. Hvis der er modstand, kan du ikke. Der er modstand på. Okay, så prøv igen. Helt ned. Det var måske lidt for langt. Ja, prøv igen. Der er modstand. Ja. Så Bare træd den ned, og så fjern foden igen. hvad gør jeg så nu? Så er den ned, ikke? Helt ned. Anden gear. Ja. Gerne. Så tænker jeg, at vi gør det på det her stykke her. Nej, det her stykke opad. Det er en god idé. Lige tilbage. Hvor langt tilbage? Bare tilbage. Okay, nu har jeg fået sat den i... Modsat. Der er stadig modstand. Stadig modstand, hvad fanden? Nej, blå. Sådan der. Så vender du den om, ikke? Ja. Og så, når du har sat den første gear, så kører du gearet helt ud, altså så giver du gas, indtil du kører i den gas, ikke? Du giver ikke bundgas, men du giver sådan en rimelig gas. Og så tager du klotchen ind, Ja. og så tager du din fod under gearet, ikke? Og så gør du sådan her. Ja. Og så giver du lige så stille gas, og så slipper du lige så stille klotchen igen. Men jeg tænker, at vi, ja, vi kører opad, og vi kører op her i den første gear, lige så stille og roligt. Og så, ja. Super. Er den fri? Ja. Så vender du den om, sådan, så den står her. Og så er det bare nedad og flytte foden, ikke? Ja. Clutch in.
når du kører ned ad bakke, ikke? Ja. Så tager du den kløtchen ind. Ja. Fordi hvis ikke du gør det, så ødelægger du motoren. Når jeg skulle skifte angear, clutch ind, og så ind under min fod, og så løfte den op en gang. Ja, og så giver du ingen gas. Okay, så gashåndtaget, det skal bare stå sådan vitterligt helt stille. Ja, så gør du sådan her. Og så meget stille og roligt. Og så når jeg har gjort det, hvad så? Så er du i andet gear, og så kan du give gas. Okay, og så bremser jeg bare ligesom normalt, ikke? Hvad? Så jeg er fucking nervøs for at sætte den i anden gear. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg har aldrig kørt med gear før. Nej, men det er lige det. Men vi starter lige med at trille og køre ned til den der... Ja, du starter med at køre derned i første gear. Altså derned til hvor? Derned til, hvor du ikke kan se, at den går længere ned. Okay. Og der var nedad. Sorry. Fuck, der er smæk på. Hvad så? Men skulle vi ikke stoppe her? Jeg sagde, du skulle bare trække den her ind, og så skulle du trille ned. Ja, du skal kunne rulle, uden den giver modstand. Men det gjorde den heller ikke. Lige før, ikke? Der gav du sådan her gas. Ja. Du skal give bare sådan stille og roligt. Du skal ikke sige, hvad? Bare, Bare okay. Før der sagde den, hvad? Okay, fair nok. Ja, start.